Nå, ja. Vi skal afsted her fra Innsbruck, og vi skal videre til Venedig på vores interrail. Vi skal lige have pakket og spise lidt morgenmad her på hotellet, og så tager vi afsted. Sammen med nogle andre, ja. Men vi sidder i en fin kopé. Ja, ja, det er dejligt. Det er meget rart at have på. Men som sagt, så er vi på vej til Venedig. Og vi skal skifte tog i Verona, Porto Nuovo, eller hvad det hedder. Og der skal vi skifte tog. Så nu skal vi væk fra de flotte bjerge og øste. Ja, jeg kan lige se den der. Det er Julia, vores kleintante. Hvad skal der for folk lige? Steht der Bozen? Hæ? Hæ? Steht der Bozen? Bozen. Så, hvad skal der? Wow. De børn, vi har med i kupéen, larmer en hel del. Så lad os høre noget musik, mens vi passerer Brennerpasset, som det hedder. Kører direkte fra Innsbruck til Venedig. Men da jeg har regnet ud, at vi krydser Orientekspressen i Verona, så måtte vi simpelthen stå af og se det. Jeg har lige set Orientekspressen her i Verona. Det var fedt. Nu nåede jeg ikke at se den i Danmark, så fik jeg set den her. Nu skal vi bare finde et tog til Venedig herfra. Indvendte. Det er flot. Ja, der sidder en kitte. Hun har allerede sat sig jo. Hej med dig. Hej.
Venezia Santa Lucia. Final destination of this journey. Så er vi i Venedig. Ja. Og har varm. Ja, der er sgu lidt varm, ja. Venedig! Venedig! Hvor er det varmt, hva'? Ja. Se udsigten. Venedig ligger i det nordlige Italien. Byen er meget populær blandt turister, men 80% af dem er der kun én gang. Den lille by i Adriaterhavet er bygget på træpæle, men specielt ved fuldmåne er risikoen for oversvømmelse stor. De fleste huse ligger også meget tæt på vandoverfladen. Desværre er pælene ved at være godt slidte og bliver ødelagt mere og mere af de motorbåde, der sejler igennem de små kanaler. Canal Grande er nok den, folk forbinder mest med Venedig. Men der er også mange små kanaler med en masse små broer, som man godt kan blive lidt træt af at gå over hele tiden. Nu er Venedig jo også en romantisk by, og man har ikke været i Venedig uden at sejle i gondol. Det er jo vores månedsdag i dag, så selvfølgelig skulle det være i dag, vi skulle ud og sejle i gondol. Vores ham der sejler, han synger også. Var der jo fast lidt, ikke meget, lille smule synger han. Har det været? Det var den bedste tur. Det var den bedste tur? Ja. Den bedste tur. Det var godt. Det var så hyggeligt. Ja. Rigtig hyggeligt. Ja, det var. Det er altså pengene værd, synes jeg. Det synes jeg. Fordi at du kører ind, eller sejler ind imellem de små bitte kanaler, og ja, der er måske meget trafik nogle gange, men det er så hyggeligt. Det skal man altså gøre. Det skylder man sig selv. Det skal man gøre. Så får jeg også pizza her. Det er godt. God pizza. Her i Venedig, der er det jo dyrt at gå på restauranter og sådan noget, så vi har fundet på noget alternativt. Vi har købt en vin fra supermarkedet, og på hotellet, der var der lige nogle grus her. Og så har vi købt en pizza. En pizza! Fra et lille pizzeria. Og ja, hvad er det? 95 kroner for sådan en stor familiepizza. Ja. Og hvad gav vi for vinen? En femmer? Euro? 5 euro, ja. Så det er jo et alternativ, man kan, fordi det er jo meget dyrt at spise på restauranter her i Venedig. Synes vi i hvert fald, hvis man ikke har så mange penge, så er pizza og vin i supermarkedet i hvert fald et godt alternativ, hvis man kan lide det. Ja. Skål! Skål! Ah, skål! En kæmpe, kæmpe pizza. Den er god. Den er god, skal jeg? Ja. Den var rigtig god. Uha.
Men vi er stadig trætte i fødderne af at gå så meget ja. I Venedig. Ja, vi er rigtig trætte i fødderne, fordi at vi har været rundt i, jeg tror vi har været næsten hele Venedig. Altså alle de små, bitte gader. Og til de lidt større og åbne pladser, og jeg ved ikke hvad. Så vi er så færdige. Godnat.